Der er mange sjove tekster. Vi har urinen, er nogen, der synger. Det synes jeg er sjovt. Det er også fordi Jonas, der synger, vi har urinen. Det synes jeg også. Føler bare, man skulle klippe den sætning ud, og så bare repeat den. Vi har. Det der med at tænke comedy ind i dans, det er ikke noget, jeg har gjort før. Der er jeg kommer meget sådan firkantet med dans, sådan stilarter, og kan også godt mærke den her udfordring ind i, at man sådan skal finde på noget sjovt dans. Det er lidt nyt. Det er også lidt sjovt. Det er sjovt at tabe ind i. Men det der var sådan en som Kasper, han er fed, fordi du er lige så gakket som den her musical. Ja. Nej, men det er i hvert fald det er sjovt, for jeg er jo faktisk ikke. Det er første gang, jeg skal instruere en musical, og det synes jeg er svært. Fordi... What? Er det? Ja. Nå, okay. Klip det ud. Jeg synes, det er svært emne, men på en eller anden måde er det også meget betryggende bare at kunne give fuldstændig los i det her. Du kan ikke rigtig fedt med det. Fordi hvis man fedter for meget med det, hvis man spiller for meget realisme i det, så falder det lidt til jorden. Så det skal bare have et los i røven og være ekstremt og være for meget, og så bliver det faktisk pisse sjovt. Jeg kommer fra konkurrenceverdenen, hvor at, der er måske en hårdhed ind i den, en hårdhed ind i, hvordan man underviser, og hvordan man presser folk. Så vi er altså lidt hårdere i det, end jeg er. Jeg er ret hård, ja. Og det er virkelig noget, jeg også sådan, nogle gange kommer hjem, og så tænker jeg, var jeg lidt for skarp der, eller hvordan går man ind i det her? Ja, de får mange straf, men det virker fandme. Jeg tror, jeg sætter en barre, og så siger jeg, det her, det kan jeg se, det kan folk godt. Men hvis folk skal kunne det, så skal der også være seriøsitet. Og man skal også sætte barren lige en tand højere, så der er noget at gå efter. Kontra hvor meget man gerne vil presses, og bare have det sjovt. Den balance, den er noget, jeg tænker meget over, at okay, jeg skal også lige huske, at det skal være sjovt. Jeg skal ikke bare komme ind med min... Ja, fordi jeg kommer nok i en lidt anden grøft. Det bliver sådan meget dramapædagog hyggeonkel. Ej, jeg er i hvert fald ikke sådan på den måde så hård, som Sofie kan være. Og det er også, men det er også måske, fordi jeg tænkte sådan, folk er her jo også, de skal også have det sjovt. Det skal være grinerne, der kommer her. Men når det så er, så vil jeg gerne altid prøve at få folk til at lære en ting eller to. Hvad fungerer, når du spiller teater? Hvad fungerer, når du står på en scene? Og jeg tror meget søger sådan noget, at folk, selvom det skal være sindssygt skarpt, så skal der også være plads til en frihed, sådan så man også i virkeligheden altid arbejder med at afsøge noget, man vil. Og når du afsøger noget, du vil, så har du mere rum til at prøve forskellige ting af inden for den ramme, end hvis jeg siger til dig, at du skal sige det præcis på den her måde. Der er mange måder nu derhen på. Og det prøver jeg ligesom at få lidt ind. Det er derfor, vi er gode sammen. Og det tror jeg meget godt, vi krydser ligesom. Fordi nu er vi endelig begyndt, vi er lige kommet dertil, hvor vi begyndte at undervise sammen. Ja. Og jeg kan godt mærke, at når du kommer, og vi sådan laver noget sammen, så er jeg sådan, okay Sofie, nu prøv lige at chillax, altså sådan, prøv lige at lade være med at være så skrab. Så det er som om, jeg slapper sådan mere i, at jeg kan mærke, at du er afslappet. Du stresser ikke over, at vi skal nå noget, og jeg er sådan... Ja, det gør jeg ikke nu, men det kommer jeg nok til på et tidspunkt. Men ja, det er rigtig nok. Men så er jeg afslappet der. Så er du spændt af på det tidspunkt, og så kan jeg løbe rundt og råbe. Ja, og så er jeg sådan, slap af, Kasper, du er for hård. Du er for hård. Det håber jeg, det går sjovt igen. Ja. Der er med en ting, at du kommer ind og kigger på koreografierne med nye øjne, hvilket altid er sundt, fordi den måde kan man altid forbedre det, men det er også det med at få de der små detaljer ind, altså som man måske ikke lige som publikum kan nå at registrere, for der sker voldsomt meget i nogle scener og i nogle sange, men der er de der små detaljer, som vi får plottet ind i koreografierne, det er pissefedt. Det der er sjovt, det er når de begynder at mødes, fordi jeg arbejder meget som fysiodramatik og sådan noget, altså, og det er når du begynder at lægge viljer og grundlag for, hvorfor bryder du ud i dans. Altså sådan, så vi begynder at arbejde sammen, og synes, at vi putter det psykologiske lag ind i dansen. Og omvendt, for det er også det, man lige så stille finder ud af her, det er, at de spillescenerne skal have lige så stor stramhed og tightness og drive og tydelighed, som dansen har. Og det begynder folk at forstå nu, og der kan man godt mærke, fuck man, så opdager man, der er en længere vej til målet, end vi troede. Fordi hele forskningen er stort set gennemkoreograferet. Også replikmæssigt i virkeligheden. Det skal være helt enormt løftet og musical-agtigt, det hele, for at det bliver sjovt og spændende at se på. Og det er fandme en udfordring. Sten, saks, bunny.
Ej, det tager vi lige ud. Vi går bare. Se. Nej? Jeg synes, det er meget godt. Du bliver. Ja, jeg bliver lidt. Du